Lea? Nej, ikke det første billede. Jo, det er. Nå. Hvem beundrer vi mest? Godt spørgsmål, men jeg ved det ikke. Nej, jeg beundrer heller ikke rigtig lige nogen personer. Jeg går ikke lige og tænker, jeg vil godt være dig, eller et eller andet. Yndlingsfilm, sang, livret, land. Ja, Yndlingsfilm. jeg kan godt lide mange film. Frozen, måske. Den har jeg også set 3 gange, den er også god. Sang. Vi har hørt Let It Go. Ja. 5 gange eller sådan noget i dag. Ja. Ej, 6 gange må det så være. Ja, måske mere. Så Let It Go var... Ja, det kunne være en meget mulighed. Ja. Livret. Spaghetti med kødsovs og lasagne. Ja. Lasagne. Jeg kan godt lide Yndlingsland. lasagne. Jeg kan faktisk godt lide Sverige. Det er også et hesteland. Sådan. Jeg kan godt lide Tyskland ud over deres sprog. De har nogle gode grænsebutikker og billigt foder. Ja. Derfor kan vi godt lide Tyskland. Ja. Billigt. Hvis du skal på en øde ø, og du kun vælge 3 ting, hvad vil du så vælge? Heste. Ja, heste. Teknik. Ja, vi skulle have internet. Internet og computer. Ja. Og mad og drikke til resten af levetid. Ja, og resten af opholdet på øen. Ja. Det var en ret praktisk ting i hvert fald. Og derunder hører chokoladekiks med. Ja, chokoladekiks. Ja. Chokoladekiks. Mm. Yndlingsrace. Araber, holstener måske. Ja, det er også det, jeg avler i Sims. jeg kan godt lide dansk varmblod. Fordi jeg selv har en. Sjoveste oplevelse. Jo, for eksempel da vi var på tur, og stod, da Trix, hun blev bange for en bil, og så hoppede hun over en grøft. Og så lige pludselig så hører jeg bag ved mig, wow! Og så ser jeg, og så vender jeg mig om, og så hende der, hun sidder ude på halsen og falder om stille og roligt af. Jeg gik jo ikke. Nå ja. Ja, jeg har haft ret mange store oplevelser. Hvis det var med heste, så i går, der faldt jeg ud af mødingen, for eksempel. Det var hvis 3 en ord af om dem. dig selv. Underlig, hesteglad, simsglad. Ja, de dækker egentlig meget godt. Yeah. Jeg er nok mere sådan afhængig af ting, for eksempel kakao, chokoladekiks, alle mulige drengelige superhelte, som Batman, Superman og alt muligt, som piger normalt ikke burde være. Hvad kan redde en møgdag? Altså, hvis det ikke har handlet om hesten, så er hesten, den redder ens møgdag. Ja. Eller hvis det er hesten, der har på en måde gjort en møgdag. Ja, hvis det er sådan, der ødelægger dagen, så det bliver en møgdag. Kakao. Varm kakao. Hvorfor kan Cecilie ikke lide te? Det er fordi, hver gang jeg har fået te, så har jeg bare ikke kunnet drikke det. Altså, jeg synes bare, det er sådan, ligesom varmt vand, og hvem gider drikke varmt vand? Og så varm kakao, det er noget helt andet, for det er chokolade. Og der er lidt skum på, og nogle gange skum på det, så skal vi udtale gruppens navn. Og jeg udtaler det som Ikus, eller Ikus Sims. Jeg udtaler det ikke. Og så, hvor lang tid har jeg reddet? Siden første. Ja, jeg er cirka reddet siden første, og så har jeg holdt et års pause. Og så begyndte jeg så igen. Det har jeg ikke. Nå, så okay. Så er vi jo reddet lige lang tid. Ja. Nej, Cirka. Så det er jo cirka 8-9 år. Ja, cirka. Ja, næste. Okay. Er vi bedste venner? Jeg ved ikke, om man kan kalde det bedste venner, men vi er rigtig gode venner. Ja, altså jeg har ikke delt mine venner op i sådan bedste veninde og alt det der. Jeg har sådan den omgangskreds, jeg godt kan lide at være sammen med, og det med sådan stoler på og sådan noget. Og så fra en af i hvert fald. Hvad hedder jeres mor? Min mor, hun hedder Christine. Min mor hedder Dorte. Og min far, han hedder Lars. Det var også næste spørgsmål. Min far hedder Christian. Kan I lide at læse? Ja. Nej. Jeg kan godt lide at læse. Jeg læser
faktisk meget. Er I gode til matematik? Nej, Det er overhovedet ikke. ikke specielt. Jeg er den der mellemgruppe, som man kalder det nok. Ikke de gode, heller ikke de dårlige. Ja, sådan når vi skal nævne vores karakterer, hvad vi fik i matematikaflevering. Alle andre. 12, 10, 10, 12, 7. Ja, sådan cirka. Ja. Hvad synes I om mig? Det var Rebecca. Jeg kender dig ikke rigtig, Rebecca, så det er sådan lidt svært at sige. Yes. Men umiddelbart virker du ret på computeren, fordi du skriver ret mange spørgsmål til os. Hvilket vi er glade for. Ja. Ja. Ja, jeg kender dig heller ikke, så det er lidt svært at bedømme. Hvem er jeres tætteste? Det er nok hende der, og en, der hedder Amanda. Altså med tætteste, så kan det være mange ting, men den der ved, den der ved allermest om, og det er nok min mor. Nå, jeg er også min mor. Ellers så er det i hvert fald Freja og Bæver. Ja. Og så nogle Har I et crush? Ja. Jeg har haft. Jeg vil sige nej. Altså, jeg har ikke et crush på nogen, men jeg synes, de er pæne. To forskellige ting. Ja, nemlig. Ja. Jeg har haft mange forskellige. Og det var sådan egentlig bare for en uge eller et eller andet. Ja. Sådan, han er pæn. Hvorfor er han ikke sammen med mig? Ja. Eller et eller andet. Det var en, der var mest for en film eller et eller andet. Jeres 3 yndlingstøjbutikker? Jeg har ikke nogen. Hestebutikker har jeg, men Ja. ellers så køber jeg faktisk bare ind i H&M. Det er dejligt Høgs. billigt. Ja, høgs. Og så Hoffmanns ridestyr. Bedste butik. Jessens ridestyr har været billigt. Jeg købte for eksempel mine nye ridebukser der. Og så... Tuva? Ja, Tufra. Ja. Er Er du der ikke nogen, I tøj? savner? Min veninde Amanda. Og måske min tidligere hest. Ja. Jeg savner ikke nogen. Jeg savner en, jeg engang stod opstillet sammen med. Men så blev hun sådan virkelig snobagtig. Og så, men alligevel, man savner alligevel hendes venskab. Hvorfor er vi så nogle tarter? Jeg aner ikke, hvad tager der er, så det er lidt svært at svare på. Det ved jeg heller ikke. Vi er ikke særlig kloge. Nej. Hvad laver I jeres fritid? Rider, spiller Sims og laver lektier. Ja. Arbejder. Ja, også arbejder. Ja, det er egentlig det. Hvilken farve sukker har I på nu? De er sorte. Det er sorte. Begge to. Og i morgen er de også sorte, og i overmorgen er de sikkert også sorte. Ja. Hvad er jeres yndlingsdyr? En hest. Ja. Og en kat. Og hund. Nej. Hest, kat, hund. Jeg synes, heste er fint nok. Jeg kan godt leve kun med heste. Ja, det er rigtigt. Katter, de har sådan nogle søde killinger. Ja, det har de. Nå. Min kat er sindssyg. Yndlingsret, det er 3. gang. Vi har haft yndlingsret, så den tager vi ikke. Hvad synes I om sko? De er dejlige at have, fordi at, så gør det godt, når man går. Ja, og de er meget praktiske, når man har stigebøjle på, når man rider, for eksempel. Ja. Det er, hvad vi kan sige om sko. Hvad tænker I, når man siger græs? Heste, der græsser. Ja, så tænker jeg egentlig bare på græs. Nej, jeg tænker faktisk på min lillebror. I går, sidste uge cirka, hvor vi var ude at ride. Og så sidder han op på min hest, mens vi græsser. Fordi hesten går og spiser, mens vi går og går. Ja. Og så siger han, jeg kan godt forstå, at han hele tiden gerne vil græsse. Fordi det vil ligesom for mennesker være, at der lå Nutella-mad over det hele. Altså, ja, det kommer vi til at tænke på. Ja. Det var. Kan I lide slanger? Nej. Altså, de vil okay nok, men jeg vil ikke selv have sådan en gældyr. Overhovedet ikke. Bor I på en gård eller i byen? Vi bor i en landsby. Lad os bare sige det sådan. Men ikke på nogen gård. Nej. Vi kan kigge over på en gård. Vi bor lige ved siden af en gård, hvis det tæller. Ja. Hvad synes I om H&M? Dejlig billig. Ja, næsten alt mit tøj er derfra. Det er min sådan set også.
Når vi ikke snakker Adidas bukser. Ja, okay. Så nu har jeg ikke. Hvad synes I er sjovest at gå i? Ridetøj? Adidas bukser. Men ridetøj er også dejligt. Altså, Det er meget dejligt. Især ridebukser, det er behageligt. ja. Adidas bukser slår dem faktisk. Men alligevel, man kan ikke ride i Adidas bukser, så det er sådan lidt. Nej, blu. Nå. Ja. Hvis I skulle et sted hen, var det så biografen, svømmehallen eller ud og shoppe med en veninde? Shop med en veninde, vil jeg sige. Ja, fordi jeg gider at gå i biografen, når jeg alligevel kan finde film på nettet gratis. Det er så bare på engelsk uden undertekster, det gør ikke noget. Og jeg kan ikke lide at gå i svømmehallen, fordi jeg får helt meget hovedpine af alt der klor. Så shoppe. Ja. Har I en kæreste? Jeg Nej. har ikke. Udover min hest. Ja. Og det betyder så, at jeg er læbe. Ja, vi er lesbiske. Nå ja. Findes der rumvæsener? Ja, jeg har lavet et lyserødt rumvæsen, så ja, der findes et rumvæsen. Så det gør der, helt klart. Ej, det tror jeg faktisk på, det gør. Fordi universet er virkelig, virkelig stort. Altså bare vores mælkevej er kæmpe stor. Og så forestil dig, at de ikke engang har talt på, hvor mange mælkeveje der er. Ja. Ja, okay. Ja, der findes rumvæsener. Ja. Der findes mange. Lav en parodi af hinanden. Med. Blup, blup. Altså, hun kaldes for, og jeg er fisk i stjernetegn. Makrel. Så blup, blup. Blup, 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 blup. Med. Det er godt. Ja. Skal I sove sammen? Nej, Nej. det er normalt hver dag, det her. Det er så påskeferie, men okay. Ja, okay. Men første gang vi sov sammen, det var faktisk lige i starten, hvor du stadig boede i Kolding, kan jeg huske. Oh, ja. Og så mens vi red, så spurgte jeg bare sådan helt, Nå ja. skal vi ikke sove sammen? Og så tror jeg, vi tog hjem til mig bagefter og så en film. Så en film eller et eller andet. Nå ja. Ja. Så sov vi bare sammen. Var det ikke en fredag eller lørdag? Eller sådan? Det var en fredag, kan jeg huske. Nå. Hvem har været i EQ længst? Det hedder ES. Nej, SQ. Jo, ES. DK. Streg. DK. Fordi ellers, Nå ja. ellers er det forkortelsen af Ecosims Danmark. Men det er hende. Jeg var der lige siden det startede. Jeg har været der, og jeg snakkede faktisk med Katrine før. Sådan. Så ja, jeg har været der. Hele tiden. Jeg tror, jeg har været der et par måneder. Jeg overtalte dig, da du flytter til. Ja. Spiller Sims. Ja, du er godt heste. Vær med i vores gruppe. Ja, det var de spørgsmål. Tak fordi I så med. Nå, er der ikke mere? Nej. Nå. No, more. I kan lige komme ned og se stallen. Oh ja.